Se her, jeg løfter hans ben. Det er ligesom om, at det er steppet hernede der. Kom så. Jeg ved, du kan. Jeg ved, du kan. Han har bare fået øje på kameraet. Ja. Hej Basse. Kan du se den der legetøjsting? Den der. Prøv at tage kameraet ned. Ej. Yeah, det kommer på maven. Næsten uden hjælp, ikke? Far, næsten. Det er bare understillet. Det er understillet. Er du tung i måsen, skat? Jeg tror, du er lidt tung i numsen. Se her, prøv at se. Nu løfter han der, så skal han faktisk bare have... Han skal have benet herom. Er du klar? Prøv at sætte kameraet herover, så han går efter den der. Nu løfter jeg bare benet, ikke? Og jeg bruger kun én finger. Ja, kom så. Ej, hvor er du god. Hvor er du god. Det er bare fordi benene skal lige over på det rigtige sted. Ikke? Ja, du er så god. Du er så god, skat. Hej, Din Mulle. lille linselus. Ja, han er en linselus. Øj, nu har vi vist en mor, ikke? Ja.